Halløjse i kampagnegruppen. Ja, jeg blev nødt til at lave den her video. Jeg havde altså besluttet for, at jeg ville holde snotten væk fra Facebook med video og sådan noget, men nu kommer der en alligevel. Jeg hørte til min skræk, at man i dag har besluttet for at give kniven til alt det her med cannabis og forsøgsperioder og alt muligt andet. Og det her med medicinsk cannabis, de kan simpelthen ikke finde ud af det. Og lad mig sige den her måde. Danskerne ligger som de er ret. Den der mentalitet med at sidde og flade den hjemme på sin røv, og så ikke gøre noget som helst over for nogen som helst ting, og regne med, at tingene går nok, det vil jeg bare lige sige, det gør de ikke. Det er blevet værre og værre og værre, siden vi startede den her legalisering. Jeg har råbt og skreget i 5 år om, lad nu være med at sidde og vil have legaliseret. Deres form for legaliseret i systemet, det betyder simpelthen, at de laver noget lovgivning, så de kan køre os andre hårdt og brutalt. Og hovedparten af danskerne, de der 98 imbecile eller procent imbecile fjolser, der render rundt og bare lever som sådan en slags slaver og ikke fatter en skid og tror, det går nok det hele, de kommer bare til at mærke følgerne nu. Jeg arbejder intensivt med det her hver dag, både på national plan, og jeg arbejder med også alt det her EU-regulativ og sådan ting. Jeg kan lige så godt sige en ting, der bliver bare lukket ned. Og så let som I har det i øjeblikket med at gå ud og få cannabis, altså olie og sådan ting der, det er bliver en saga blot i løbet af ganske kort tid. De kan regulere os på at stoppe betalinger i banker, og stoppe de butikker der er, og stoppe de produkter der er, og producenter og alt muligt andet. De skal nok få deres vilje. Og grunden til at de gør det, det er fordi allerede i Danmark, der er investeret milliarder af kroner i det her. Folk, som der er inviteret til Danmark af den danske regering, fordi Danmark er det her fantastiske land, hvor at man kan udvikle mediciner, fordi vi har simpelthen nogle undertrykte og vel sådan nogle borgere, der bare hopper med på hvad som helst. Det skriver de om derinde. Og når de milliarder, de er blevet investeret, dermed der følger så også en forventning fra de virksomheder om, at de ligesom får begrænset noget af de ting, der er. Og noget af det største presser, dem der er gået ind i den her industri i øjeblikket, det er det såkaldte sorte marked, eller dem der stadigvæk har en virksomhed, ligesom vi har en virksomhed, som er i stand til at kunne levere de cannabinoider, som de prøver at skrue op i et afsindigt højt prisniveau. Og de er nødt til at komme efter os, og de vil komme efter os, når det kommer dertil. Det der ærger mig rigtig meget, det er, at jeg ved, at vi har en sag, men vi kan bare ikke samle opbakning nok til det herhjemme. Herinde i kampagnegruppen, der er der 2%, som er medlemmer af den her lille tæt gruppe, eller lille tæt kerne, som man siger, som har gjort noget, der har rakt ud og vist, at de godt vil støtte op. Dem sætter vi alt ind for, de kommer ikke til at mangle noget som helst. Men hvis vi havde kunne køre nogle flere folk ind over, væsentligt flere folk, så kunne vi gå ud og så forklare, at det der grundlag, som hele cannabispolitikken den er lavet på, det er ekstremt tyndt grundlag. Det har simpelthen været en erhvervspraktikant, der har siddet i en sommerferie og fundet en 22 links og henvisninger og skrevet noget, som man nu retter sig ind efter i hele Danmark. I USA og Canada, der har man brugt mange flere ressourcer på det. Der har det været specialistteams, og der har de også aner af henvisning til alt muligt og umuligt. For at lave det grundlag, der skal til, for at man kan forholde sig til det i USA og i Canada. Og sjovt nok, dem, der har gjort et omfattende stykke arbejde, de har kort og godt besluttet sig for, at vi vil give mulighed for, at borgerne kan få adgang til cannabinoider. I Danmark, der har man bare syltet dem. Og jeg har det sådan i min verden. Lægemiddelstyrelsen, de burde stilles til ansvar. Jeg er faktisk i gang med lige at undersøge nu, hvordan jeg kan finde ud af at få sags- eller aktindsigt i, hvor mange ressourcer, der er blevet lagt i det her med at få lavet det grundlag i Danmark, de har. Og derudover, hvad er det for fjols, der har siddet og gjort det? Har han overhovedet nogen viden om det her? Nogle kompetencer til at skrive det, han har skrevet, og som er lagt til grund for hele danske cannabispolitik? Når jeg så kigger på det fra en virksomhedssynspunkt, så er jeg begyndt at tænke de der tanker. Det der sløse stykke arbejde, de har lavet i Danmark, det har faktisk gjort, at de har sat nogle handelsrestriktioner op for blandt andet mig, fordi jeg driver en virksomhed hernede i Spanien. Jeg kan snildt sælge mine produkter i mange andre lande i Europa, men i Danmark, der er det bare nej, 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 nej. Fordi det mener vi altså at have forståelse for, og de fatter jo ikke en skid. Når alt det er sagt, så vil jeg så sige, at
de her 2% af jer, der har været inde og sagt, at jamen, vi skal stå sammen omkring det her. Vi skal være den her lille gruppe, der kan hjælpe hinanden og sådan ting. I skal ikke være bekymret. Der er rigeligt på vej til jer, men det kommer der noget om her i starten af marts. Det jeg bare vil sige med det, det er, det kan ikke nytte noget at sidde derude og pive over de her ting, hvis det eneste man kan finde ud af, det er at sidde her på Facebook, og så trykke på nogle knapper, nogle likes, og sende nogle sure fjæser op, og hvad fanden det er, når nu, ja nu banner jeg også, når nu at det er, at der kommer noget ud, der er grotesk. Og det værste ved hele, det er ikke kun på cannabisområdet, det er jo hele vejen rundt. Og danskerne, de er blevet hjernevasket, de er blevet lulle i søvn, og alle sidder og frygter for at gøre noget som helst, fordi i sidste ende så vil det komme til at gå ud over det, enten deres anseelse eller også deres økonomi. Lige så snart der er nogen, der begynder at agere imod systemet, så straffer de hårdt og kontant. I husker sikkert, at jeg fortalte tidligere, at de ringede mig op her i Danmark og sagde, at hvis ikke jeg kom til Danmark mødt på borgerservice, så ville lukke for min bankkonto. Altså det er jo helt galt, Mathias, det der. Nå, jeg skulle bare lige have den her. Ja. Hvis I vil noget, hvis I virkelig vil gøre noget, så glem alt det der med at sidde og kæmpe mod de vindmøller og de tosser og alt det, der bliver stillet op. Men find sammen i nogle grupper, og så få gjort det, der skal til, så de i hvert fald på en eller anden måde har et sikkert grundlag for at få adgang til jeres cannabinoider i fremtiden. Jeg tror simpelthen, at det her med hele kampen om ampen, det ender hen i, at der kommer en lille opstand på en eller anden måde, som der er til at få øje på et tidspunkt. Og det håber jeg. Jeg håber simpelthen lort at vælte med at brage. Ja, men den havde jeg altså lige brug for at få af, mens jeg sidder her og sveder i mit hjemland, Spanien, hvor man ser mere åbent på tingene. Og for god ordens skyld, så vil jeg sige, at der er også enormt pres på hernede. Vi sidder hele tiden og korrigerer, sådan at vi kan holde os mest muligt inden for lovgivningen. For vi vil være med på i det lange løb. Og det har mange af jer i kampagnegruppen lagt grunden til, og det er jeg rigtig glad for. Og vi fortsætter. Det var bare lige det, jeg ville sige. God bedring.